folkens. Jeg havde fødselsdag her den 12. og så... Hey folkens, jeg har fødselsdag her den 12. og... Hey folkens, jeg har fødselsdag her den 12. og jeg fik et nyt kamera. Jeg har så været ude og filme lidt i byen på mit løbehjul, som I kan se lige her.